Kære Danmark, det er i denne stund med et tungt hjerte, jeg taler til jer. Vi står for en fjende med et hidtil ukendt ansigt. Det er ikke krig, ej heller er det sygdom, sult eller en meteor på vej mod jorden, der i disse dage har valgt at vise sit grimme fjæs. Nej, det er en langt større trussel. En trussel så stor, at den truer selve menneskets eksistens. Jeg taler selvfølgelig om global opvarmning. Alt imens at jeg sidder her, og du sidder der, er verden i gang med at tilgøre sig selv. Biler, køkkenudstyr, strøm, arbejdspladser og kraftværker slipper hvert sekund flere millioner tons CO2 ud i atmosfæren, hvor det forurener kloden og langsomt kvæler det håb, vi har for en lys fremtid. I begyndelsen troede vi, at det var et naturfænomen, altså ikke menneskeskabt. Men over årene er forskere verden over blevet enige om, at menneskets foragt på den planet, vi bebor, har forårsaget en ødelæggelse, som betvivles kunne rettes op på igen. Isen smelter på polerne. Nogle lande tørrer ud, og andre oversvømmes. Dyrearter udryddes, som minutterne går, og den ene naturkatastrofe efter den anden rammer hjælpeløse mennesker rundt omkring i verden. Hvis ikke noget bliver gjort, kan det muligvis meget snart være for sent. Vi må lære at respektere naturen i stedet for at udnytte den. Alt for længe har vi taget den for givet, når vi stadig burde ære, elske og ikke mindst respektere den. Intern konkurrence mellem nationer, og selvfølgelig den belønning, som det medfører, har efterladt naturen som rosin i pølseenden, så at sige. Profit og fremgang overlader nemlig ikke meget plads til naturen. Men Danmark, hvor længe skal der gå, før vi indser, hvad vi har gang i? Går det op for os den dag, at vores skove tømmes for dyreliv? Går det op for os den dag, hvor vi med grund var apparater for munden for at beskytte os mod den forurenede luft? Går det op for os den dag, hvor der ikke er spor af grønt i verden? Eller går det op for os den dag, det er for sent? Der må handles. Der må foretages ændringer. Vores syn på verden må og skal ændres. Og jeg mener, at vi, Danmark, skal gå i spidsen for den forandring, der er nødvendig, hvis vi har kommende generationers velbefindende i tankerne. Handle lokalt, tænk globalt. Og Danmark, det er tid til at handle.